Hey, hey, det er Sirk her, og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til endnu en omgang mega fedt Ark, herinde fra Scorched Earth, Patreon-serveren, oh yeah, mans. Der er rigtig, rigtig mange af jer, der har spurgt efter, Sirk, kan du ikke lave noget Vanilla Ark? Og så tænker jeg, ah, det der med The Island og The Center Map, ej, det skal altså ikke være det, det skal simpelthen ikke være det. Og der er rigtig, rigtig mange af jer, der gerne vil spille med mig, og hvordan kunne jeg få det til at gå op i en højere enhed i forhold til, at jeg rigtig gerne vil bruge det som YouTuber-server også. Så tænker jeg, ved hvad? Hvis jeg nu giver jer muligheden for, at I kan betale en lille smule for at spille herinde, så må det jo da være sådan noget, man tager seriøst, hvor man ikke raider hinanden og laver ballade, og man gør det ene og det andet. Så det var lidt tanken. Der er lavet et link til, hvordan du bliver Patreon. Hvad der sker, når du bliver Patreon og sådan noget, nede i beskrivelsen. Ja, det er altså ikke mig, der er i stort hoved her. Jeg har bare gemt mig herinde. Så, men i hvert fald, så er jeg tilbage på Scorched Earth. Og der er nogle små mods herinde. Ja. jeg har lavet nogle lidt anderledes stats, end det vi plejer at have, og man kan sige, at vi startede helt i underbuksform, som vi kan sige, er også noget, vi selvfølgelig plejer at gøre, kan man sige. Så lad os lige finde ud af alt det her. Ja, det har jeg så ikke fået unlocked. Kan jeg ikke unlock endnu. Så, men i hvert fald, så er det her, det er Scorched Earth, og jeg har savnet det her map rigtig, rigtig, rigtig meget, for at være helt ærlig. Men det er også en lille smule mere tricky end, hvad kan man sige, end alle de andre maps jo. Kan jeg få den sten der for eksempel? Det kunne jeg godt. Det måtte jeg godt. Jeg må godt få den sten der. Det var nice. Så kunne jeg godt tænke mig at få nogle, så skal jeg selvfølgelig bruge en fetch. Og så har jeg selvfølgelig fyldt mig lidt op. Og der er stack mod herinde også, som I kan se, så stacker tingene herinde, og det er altså bare noget, jeg har valgt at gøre. Jeg har også lavet nogle, hvor vi har noget rimelig højt gader herinde, også bare fordi jeg så ved, at vi kommer til at farme os selv ihjel herinde. Det skal ikke være sådan en sæson, hvor vi skal farme os selv ihjel. Jeg tænker, at vi skal have en masse women's, vi skal lave nogle fede builds, vi skal lave en masse andre fede ting, naturligvis. Lad os få lavet noget armor også. Noget cloth her. Bum. Og så er et spørgsmål bare, fordi der var rigtig, rigtig mange af jer, der sad og så med i livestreamen. Og som I nok ved, så var det altså min singleplayer, jeg sad og spillede på. Det var altså fordi, jeg ikke kunne opdatere modsene herinde. Og det var fordi, der var en modopdatering til det, der hedder Structures Plus. Som jeg selvfølgelig har puttet herind også. Af flere årsager. Så, og der er selvfølgelig gamma på og sådan noget herinde. Altså, alt det der sådan meget gængse har jeg smidt herinde, kan man sige. Der er ikke noget, der sådan er vanvittigt OP, vi skal have herinde. Jeg har smidt Classic Flyers ind, og jamen, altså, det er sådan set mere eller mindre det, kan man sige også. Altså, kom nu. Okay, hvis vi skal upgrade lidt i movement speed, og jeg tænker også noget i fortitude. Og ja, Builder's Helmet har vi selvfølgelig også inde. Riven Stone. Ja, så har jeg Bulk Fortress og sådan noget inde. Og Eco's Crafting, og så har jeg Level Up Counter. Altså det er så, vi skal sidde. Det er et helt, helt nyt mod, som Kyrim, ham der har været med til at udvikle Pugnacia, har lavet. Det er sådan, at I kan godt huske, at vi skal jo, normalt skal vi sidde og holde øje med, hvor mange levels vi har givet vores dinos og sådan noget. Det er slut nu, hvis man installerer det her mod her. Det gør altså, at man, at den holder øje med, hvor mange levels du har givet i de forskellige, point. Og det er jo super, super nice, så det vil sige, at vi kan hurtigt lave en mega nice, Dino også. Det kunne faktisk være lidt nice, hvis der kommer for det her drop herop. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig. Så, men i alt, så er vi altså tilbage på Scorched
Earth, og det har jeg savnet mega, mega meget. Ved I hvorfor? Ved I hvorfor? Det vil sige, det er simpelthen så mega flot et map. Prøv lige at se. Hvem kan ikke lide det her? Altså, jeg spørger lige igen, hvem kan ikke lide det her map her? Der er én ting ved det, jeg hader som pesten, og så er det de der, hvad de hedder, sandstormene. Jo, sandstormene. Dem bryder jeg mig altså ikke om. Jeg bryder mig ikke om dem, for at være helt ærlig. Der var der en masse gode ting at sige her, faktisk. Noget spark powder og noget her. Problemet var, at nu kan ikke rigtig flytte mig. Så hvis jeg så smider noget af alt det her fiber og bær her. Bum. Hvad tænker I så om det? Så kan I godt flytte mig. Okay. Fordi vi skal op og bo i nærheden af en kilde, tænker jeg. Og så laver vi en starterbase, og så har vi ligesom et udgangspunkt, hvor vi kan tæmme nogle ting, og vi kan komme videre derfra. Jeg har ikke lagt nogle bedre tranquilizer-muligheder ind, kan man sige. Der er skruet en lille smule op for tamingspeeden, så det passer med niveauet på vores skader og sådan noget. Men ellers er der ikke gjort så vanvittigt meget her igen. Som I kan se, så er jeg allerede, jeg er sådan rimelig meget ved at dø allerede. Parseferium. Jeg tænker så allerede, hvis vi så er en lille smule hurtige her. Okay. Og kom nu. Fordi så har vi altid, så vi kan spawne her igen. Bum. Jeg kan ikke engang placere alt det her. Ej. Crap. Nå. Og tænker jeg, den der dernede på. Sådan her. Fordi der er jo Caprosuchuser hernede også, de der god damn it, små krokodiller der, de er jo som pesten selv, han har sagt. Sådan. Altså, det gik jo sådan set meget godt, det her, kan man sige. og hvis vi så samler lige lidt fiber her. Så kan vi hurtigt få bygget noget ud her. Jeg skal have nogle Fat Foundations her, tænker jeg. Giv mig bare to walls også. Ja, det er fint. Yes. Så, men der er helt sikkert mange af jer, der sådan ligesom sidder og tænker, siger, det her med Patreon her, hvad handler det om? Altså, det handler basically om, at man kan sige, jamen altså, jeg ved, der er rigtig, rigtig, rigtig mange af jer, som er blevet rated inde på fansøren faktisk. Og det er jeg rigtig, rigtig ked af, fordi det er ikke... Det er ikke meningen med det, kan man sige. Det er ikke meningen, at I skal blive rated derinde. Meningen er, at vi alle sammen gerne skulle kunne have vores ting i fred og kunne bygge og alle de her ting her. Men det kan vi tydeligvis ikke. Det er jeg selvfølgelig rigtig, rigtig træt af, kan man sige. Også i forhold til, at jeg vil rigtig gerne have noget vanilla ark og kan spille sammen med jer faktisk, og der skal det heller ikke være
hemmelighed for, at der er nogle af de andre YouTubere, der også har givet udtryk for, at de også gerne ville have ind og spille. Og det har jeg bestemt ikke været afvist over for, kan man sige. Så igen, en masse muligheder for at sådan set spille på en noget anderledes server, end det I er vant til. Det er jo ikke fordi, jeg skal sidde her og sige, jamen, så fansøveren, så duer den ikke mere, eller på anden måde. Fansøveren er en mega, mega nice server, men det er jo en mega moddet server. Det er jo ikke en vanilla ARK server. Ja, det var der rigtig, rigtig mange af jer, der gerne vil se. I vil gerne se noget almindelig moddet ARK. Altså ikke. Skal jeg heller ikke sidde og fortælle mig her. Sådan der. Fordi det er jo ikke moddet ARK som sådan. Altså der er nogle små hjælpemods på. Det gør, at vi kan bygge lidt federe byggerier og sådan nogle ting også, men ikke sådan yderligere. Oh, fuck, jeg fik chok, mand. Ej, nej, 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 nej. Okay. Okay. Og det er så derfor, at vi lavede en ting. Fordi den skader faktisk ret meget, den der Direwolf der. Fedt. Fedt. Første gang, vi er død. Og igen, en af de grunde til, at jeg sådan set kan ville tilbage til Scorched Earth. Det er bare netop, altså. Grund af, at det er simpelthen så. Gå væk, Direwolf. Det er simpelthen så vildt, kan man sige. Okay. Okay, hvis jeg så siger, det er det, vil jeg gerne have på igen, og ud med det der. Hvad siger så? Kom nu. God damn it. Sådan. Hyha. Nå, lad os lige prøve at se. Vi crafter lige nogle flere vægge. Vi har sådan en der. Can't place structures here. Det er jo så lidt et issue, kan man sige. Hvis ikke vi kan få lov til det. Så tænker jeg sådan her. Sådan, Johan. Bum, bum, bum. Sådan. Yes, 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 yes. Sådan. Så har vi faktisk en ganske nydelig starterbase her, tænker jeg, sådan set. Lad os så bare lige se her. Fordi skal vi det meste her. Hey, det passer også lige med. Ah,
Jeg kan ikke samle nogle fiber, der vil. Nej! Sådan. Sådan. Så. Give me that. Bum. Og sætter vi den der ned. Der. Vi vil gerne beholde den ene. Gerne lave bål der, sådan der. Bum. Sætter vi den der over i. Ja. Det vil jeg gerne beholde. Fiber, fetch og fiber. Det der kan man godt køle ud. Det skal vi have nemt på. Ja, må du nok heller. Sådan, mens. Jamen, det er jo... jeg hader de løver. Jeg hader de løver. Nå. Fordi jeg tænker sådan set lidt, at vi skal... skal lige lære noget her. En slingshot, nemlig. Sådan. Og noget boomerang og noget bola. Goddammit. Nå. Yes. Det skal vi lige have lært at lave. Vi skal lige have lavet nogle forskellige ting. Så det tænker jeg, at jeg... at jeg lige kan craft. Og så er jeg tilbage lige om lidt, mates. Hey. Og så er jeg tilbage igen. Og allerede med vores mega awesome... Nej. Den samler igen. Og så er jeg tilbage igen med vores aller værste tame nogensinde i Scorched Earth. Fordi de her møgdyr, de fandme også flyttet med herind. Så derfor har jeg altså navngivet den her Møgdino her. Den har fået navnet Møgdino, som det er en mail, og hvis I kan finde noget, der er bedre, så kommer I bare med det ned i kommentarerne. ja, jeg fik lavet mig en boomerang her, og det brugte jeg altså til at til at få nedlagt mig en såkaldt, hvad de hedder. Hvad er det nu, de hedder, de der? Møgdino, der. Jeg er helt tom for ord. Men jeg tænker faktisk, at vi skulle prøve at se, om vi kan tæmme sådan en, som den der. Det ville jeg faktisk mega gerne have. Kom nu. Bare den ikke dør for mig. Det ville jeg faktisk være lidt ked af. For jeg har faktisk nogle rimelig nice farver. Det gjorde den ikke. Nice. Lad os lige... fordi vi skal bruge noget til at kan bære alle vores ting, vi har her. Så du får de her narkbær over på dig også. Du går nok kun level 12, men derfor alligevel... Ja, han tør for vand. Crap. Nice. Kom som Relatops. Kom. Ej, you got to be joking me. Så ikke fast, vel? Kom nu, altså. Jo, den sidder kraftigt i mig fast. Nå. Kom den her vej, så. Nej, det
kan den ikke. Fint nok. Får lige lov til at blive der, og så stikker jeg ned efter noget vand, nemlig, fordi så dør jeg stille og roligt, jamen. Det er ikke meningen. Så tager jeg møgdino med her. Så jo, men det er det, der sker inde i Scorched Earth lige nu. Hvad fanden er det for en plante? Det er bare noget døde planter, sådan set. Okay, nice. Jeg kunne godt tænke mig lidt mere stamina for at være helt ærlig. Men jeg kunne også godt tænke mig en raptor, faktisk. Det ville være et okay, nice tame, sådan lige tingene til i betragtning. Men vi skal selvfølgelig heller ikke tæmme hele søvnen på dag 1. Det er klart, det er ikke modded ark, det her. Men alligevel, kom nu. Sådan. Der er ingen bær på mig. Fedt. Og jeg har dem her. Spis den her scene. Bæp. Nå, så er der også rigtig mange af jer, der skrev til mig, Sirk, under livestreamen. Sirk, hvad er planen så med dit modded ark? Jamen, planen er selvfølgelig, at vi kører videre med det jo. Selvfølgelig. Så det her, det er altså sådan set bare for at kan levere endnu mere ark til jer. Sådan set. Og en endnu federe måde for jer, faktisk at have muligheden for at kunne se de forskellige ting i når vi optager sådan noget, hvordan tingene udarter sig sådan noget, til dem af jer, der går hen og køber jeres Patreon herinde, kan man sige. Så prøv at se, nu er jeg allerede dehydrated. Shit, det er et lille problem faktisk, det her. Når man tænker på, hvor mange point jeg allerede har brugt i Fortitude, så synes jeg faktisk, det er et problem. Så lad os lige prøve at se her. Nå. Men jeg får lige min Morella Tops med hjem til basen, og så ses vi der. Lige om lidt, mains. Hey. Og så er jeg tilbage igen. Og jeg tænkte, sådan en lille direwolf her, det var nok ikke det værste, man kunne tæmme. Og spørgsmålet var, om jeg kan ramme skidtet sådan set. Godt nok kun level 12, men altså, den er jo fint nok til lige at beskytte os med. Fuck. Den render lige oppe her, hvis det er. Nå. Hvad med sådan en dodik der så? Kommer han tilbage nu, eller hvad gør den? Nej. Det gør han ikke. Altså, en Dodek ville også være mega OP allerede for nu. Lad os da bare give os et kast med den. Hey, Master Dodek. Hvad tænker du om det, mand? Jeg må gå i ball mode, please. Hvad med det? Så er den helt blå, mand. Right in your face. Kom nu. Lad mig flygt. Lad nu være, siger jeg. Det var da imponerende. Fuck, der er mig ikke stær. Fuck, det gik born movement. God damn it. Ah.
Nå. Det er vist fuld morder. Nå. Ew. Det var da irriterende. Hvor blev direwolfen af? Smuttede den på grund af, at den kunne se en rikstær? Det håber jeg da ikke. Nå. Ja, ja. Ja, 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 ja. Nå, lad os lige prøve at... og hoppe her lidt længere ned af. Der er en par sauer, fordi den er ikke så interesseret i sådan set. Altså man kan sige, med de stats, vi har herinde, så er det sådan set nok det mest ubrugelige dino, vi kan få herinde. Nå. Ja, jamen, jeg må jo finde et eller andet andet at tæmme, tænker jeg sådan set. Så, jamen, skal vi bare sige, at hvis jeg finder et eller andet spændende, eller sker et eller andet mega spændende, så vender jeg tilbage til jer lige om et mains. Hey. Og så er jeg tilbage igen, og jeg har lige så lige nedlagt den her lille, bitte, fine female raptor i level 60, nej 30. 30 er hun sgu. Så rigtig, rigtig fin er hun. Til at komme hjem som base defense, men vi er altså også et godt stykke væk fra basen af. Vi kan godt give mig lidt problemer, frygt det er. Din unconsciousness er så ikke så... Lad os lige prøve at se, om vi kan bare lige få lidt narkoba her. Bare lige give mig nogle stykker. Nice. Yes. Det var jo fint. Det var rigtig, rigtig fint. Lad os lige få smidt noget kød over på dig her. Bum. Sådan. Ja. Hvad? Hvad tænker I så? Jeg tænker, at det er en super, super fin start i Scorched Earth her. For det ikke skal være løgn. Hold da op, hvor langt jeg gik hjemmefra. Hvad tænker du nu, Raptor? Er du med hjem? Hvis jeg så tænker... Hvad? Kan du ikke lige ordne den? Flyt lidt XP, tænker jeg. Sådan. Kom nu med. Sådan. Nu skal jeg passe på mit movement speed her, at jeg ikke kommer til at bruge alt mit stamina. Jeg vil godt lige have sådan en der med hjemme også. Så er der altså masse dinoer, I skal navngive her. Så... I chatten, så der, eller i chatten, i kommentarerne. Så det er bare om at give den masser af gas med de navne der. Så, lad os lige prøve at se her. Er du med, Raptor? Det er du. Og jeg er fin med stamina, og vand er også fint, og... Ej, endnu en jabo af. Ej... Så, men jeg tænker altså, det her det bliver en super, super fed sæson. Jeg ved, Serrano snakker lidt om at joine mig herinde. Jeg ved ikke, om Svik har planer om det også. Jeg ved, at Svik var rigtig træt af det her map her til sidst i hvert fald. Så, men... det var en arke. Hey. Du bliver lige her. Jeg kan ikke nok derud med den her. God damn it. Se, nu er jeg jo nødt til at... Raptor, altså. Ja. Du er sgu heller ikke for snu, altså. Få lidt mere melee damage. Ja, hop så.
Ja. Det kunne du godt lide, det der. Nå, lad os lige prøve at se her. Fordi basen skulle gerne ligge herover, tænker jeg. Gør den også. Dun. Så whistler vi en neutral. Bum. Sådan. Yes. Jamen, ja. Der er ikke noget, der sådan lige kommer og generer mig lige nu. Tusind tak, fordi I så med. Det var mega, mega awesome at være tilbage i Scorched Earth. Jeg håber også, I vil tage rigtig, rigtig godt imod den nye serie. Husk som sagt, der står lidt omkring Patreon. Og så er der link til, hvordan du bliver Patreon og sådan noget. Hvad det koster og alle de her ting her. Hvad du får ud af det også. Står der også inde på det link der. Så, men ellers så håber jeg bare, at I vil nyde den her serie. Tag rigtig, rigtig godt imod den. Smid nogle likes. Hvis ikke I har husket at trykke subscribe endnu. Husk at gøre det, peeps. Det vil jeg sætte kæmpe, kæmpe stor pris på. Og så håber jeg også bare, at I får en mega, mega fed dag. Ikke? Hey!